Hej, jeg vil i den her video fortælle lidt om, hvad stifinder er i Windows her. Stifinder er en måde, hvor vi kan finde alle vores ting på. Man kan have sådan en lille mappe-ikon liggende hernede, og når jeg trykker på den, så åbner den egentlig stifinder-systemet. Jeg kan også søge efter det. Her, I kan se stifinder-system, samme side der kommer op. Stifinder-systemet er egentlig bare hvor vi kan finde alle vores ting på computeren. Så I kan se, at jeg kan trække den ud her, så vi bedre kan se. Men her har vi skrivebord, og I kan se ud fra skrivebordet, er der sådan en lille pil. Nu er den foldet sammen, så kan jeg folde den ud. Så er der alt, hvad der ligger omkring skrivebordet her. Så kunne jeg folde en map ud igen, og I kan se, at der er mapper inde i mapper, inde i mapper, inde i mapper. Så her kan man sådan finde rundt i sine ting. Kan man huske et filnavn eller et mappenavn, kan man søge efter den her. Det kunne være, at jeg skulle finde noget med procent. Og så går den ellers i gang med at søge over ind i mappen denne PC. Og det gør den, fordi jeg har trykket på den her PC. Nu ved jeg, at det ligger i AMO matematik for eksempel. Og så kan jeg skrive procent. Og så kommer der alt, kan I se, alle mapper, der hedder procent. Og nogle Excel-ark, hvor det er i. Der er faktisk rigtig, rigtig mange ting her med procent. Man kan scrolle op og ned på den her bar her, og så kan man trykke på det, man gerne vil have åbnet. Hvis jeg åbner en tilfældig mappe herude, åbner vi lige AVU igen, så hver gang vi har en mappe åben, så bliver stifinderen automatisk åben herover til venstre, så vi kan finde rundt i vores ting. Så det er stifindersystemet, det er hvor vi kan finde alle vores mapper på computeren og bevæge os rundt i dem.